vores medarbejdere op i Norge. Ja, så er vi oppe på øverste etage. Og har dejligt lyst, hva'? Er det her, du sover? Ja. Altså, Lars, det går ud fra, det er for jysk, selvfølgelig. Sengen, ikke? Jo. Ja. Hvilken side sover du i? Hvor sover Chris? Jeg sover her. Du sover her. Ja. Den er god. Da jeg fik den, så faldt jeg i søvn på den halve tid. Ja. Og det har jeg gjort lige siden, og det er vel 2 år siden. Eller... Du kunne også købe den dyreste model overhovedet. Jamen, det kan da også godt være, at jeg på et tidspunkt, efter jeg har fået sengespecialisten, at jeg skal prøve vores Rolls Royce der. Det er svensk Carpe Diem. Hvad koster sådan en? Der koster 100.000 plus minus. Men jeg ved bare, at jeg er fagmand. Jeg ved bare, at den er jo ikke bedre end den her. Så hvorfor betale 100.000 for? Hvorfor betale 100, når man kan nøjes med 20? Det er jo igen det der fornuftgen, altså at jeg vil ikke være til grin, og det kan man mange gange godt være på mærkevarer.